Niels, det er fredag, der er sæsonstart søndag. Hvordan er fornemmelsen her, sådan, når nu står vi lige på tærsklen til en ny sæson? Din fjerde i Brøndby? Ja, jamen fornemmelsen er udmærket. Det er den. Altså, det er altid sådan, at når man nærmer sig den første turneringskamp, det kan man mærke sådan både på spillerne og på trænerteamet og på alle omkring, så bliver man sådan lidt mere tens, og sådan det, men det er på en eller anden måde et godt tegn, fordi det betyder, at man i en eller anden forstand ser frem til det og glæder sig til det og ved, at nu bliver det alvor. Det er sgu egentlig, synes jeg, sådan en meget fed følelse at have, at man kan mærke på alle dem omkring sig også, at nu begynder det at blive alvor. Så vi glæder os utrolig meget til at komme i gang, og har jo arbejdet nu i 4 uger frem mod den første turneringskamp her, så nu skal vi bare ud over stepperne. Ja, det er måske et lidt gratis spørgsmål, men har I haft en god preseason? Fordi alle har altid haft en god preseason, ikke? Jo, altså der er så altid nogen, der kommer ud og skuffer. Altså jeg tror, at jeg vil vælge at sige det sådan, at jeg synes, at vi strukturelt har haft en god preseason, og når jeg siger det på den måde, så er det fordi, at jeg synes, at vi nåede det igennem, vi gerne skulle. Jeg synes, at vi har haft en fin træningslejr, og vi har ikke sådan været plaget af mange skader, som man nogle gange kan være i en opstart. Så jeg synes egentlig, at det er gået, som vi gerne ville. Når jeg så siger, altså så, men så siger, vælger jeg så også at sige, at jeg har ikke været sådan helt op og ringe over vores træningskampe. Det er jeg nu i øvrigt sjældent. Vi plejer at spille nogle dårlige træningskampe. Det synes jeg egentlig også, at vi et stykke hen ad vejen har gjort i den her preseason. Men det kan man ikke altid tage som et udtryk for, hvordan det går i turneringen, fordi det er bare noget andet. I spillede jo blandt andet en træningskamp mod AGF, som I jo så spiller mod på søndag. Er det ikke lidt specielt? Kunne I få noget ud af den kamp, eller var det bare fokuseret på minutter den kamp der? Nej, jeg synes godt, vi kunne få noget ud af det, og det kunne jeg ikke sikkert også. Altså, det er selvfølgelig ikke så ofte, at man møder et hold i en træningskamp så tæt på, at man skal møde dem i en turnering. Og havde vi da også en drøftelse med AGF om, da på kampprogrammet kom. Det var en træningskamp, der var planlagt lang tid før kampprogrammet var offentliggjort. Men vi blev egentlig begge klubber enige om, at vi måtte spille den kamp, fordi begge hold havde brug for en god kamp, og det var ikke sådan lige med kort varsel at finde en ny på samme niveau, så det blev vi enige om at gøre. Vi havde også planlagt, at det skulle være de her 3x40 minutter. Men selvfølgelig er det lidt specielt, men det er klart, at AGF har jo set ud til at skifte system nu og har spillet med en trebakkæde i alle de træningskampe, de har spillet, så også mod os, så det forventer vi vel egentlig også, at de gør søndag, medmindre de prøver at tage røven på os og så lave noget andet. Og der fik vi selvfølgelig et indtryk af, hvordan de gerne vil gøre det, ligesom de har fået nogle indtryk af os. Ja, fordi hvad kan du sige om, hvor vi står efter den her preseason, også i forhold til systemet og alt det her, som der har været snakket meget om de sidste halve års tid? Ja, men vi står jo der, synes jeg, hvor vi ligesom har lagt os fast på, i hvert fald i første omgang, at vi arbejder med den her 4-bak-kæde nu i modsætning til en 3-bak-kæde. Men igen, altså jeg har jo sagt igennem den lange tid, jeg efterhånden har været her, at vi skal være fleksible, vi skal kunne forskellige ting, og det skal vi stadigvæk kunne, og det kan sagtens være, at vi lige pludselig går over og spiller med en 3-bak-kæde igen. Altså for mig igen, systemet er ikke afgørende, men nu har vi haft noget ekstra tid til at arbejde med det her, den her 4-bak-kæde, og hvordan vi gerne vil have relationerne til at sidde, og jeg synes egentlig, at det altså det langt hen ad vejen fungerer, det egentlig udmærket, og jeg var tilfreds med det gav os i den sidste sæson, da vi skiftede systemet, fordi der var vi ligesom låst lidt fast, synes jeg, i den anden måde at gøre det på. Hvad tænker du sådan, du mangler Andreas Maxsø, og du mangler Kevin Mensah, det er jo to ret vigtige spillere, men derudover er det jo en intakt trup næsten i forhold til sidste sæson. Næsten. Vi er ved at sælge Brugs. Og har fået en ny mand ind, det kommer vi tilbage til, men sådan se på spillersiden, hvordan ser du så truppens styrke? Hvem er det, der skal gå ind nu og løfte sig måske i fraværet af de to andre? Tre op. Ja, jeg har næsten sagt, at det får vi jo at se. Selvfølgelig er der nogle forventninger til nogle spillere, som efterhånden har meget erfaring. Det er både nogle af de lidt ældre, det kunne være en Rosted eller en Tjempe eller en Jusuf Radosovic, men det kunne også være nogle af de lidt yngre med meget erfaring, en Mads Hermansen, en Anis Limane, Simon Hedlund kunne det også være. Altså det, i virkeligheden er der jo flere spillere, der kan gøre det, og der er behov for, at flere spillere gør det. Og det har vi selvfølgelig haft en snak med spillerne om at sige, altså vi må jo, altså vi ved, at vi den første store del af sæsonen kommer til at spille uden både vores anfører og vores viceanfører. Vores viceanfører har været ude i lang tid, Kevin.
Og det kræver selvfølgelig, at der er nogle andre, der ligesom byder ind med at tage nogle af de områder, som Maxø og Kevin måske har stået for, når vi, både når vi træner, men også når vi spiller kampe. Og det er jeg egentlig fortrøstningsfuld i forhold til, at det tror jeg også, de kommer til at gøre. Men selvfølgelig er det et ekstra usikkerhedsmoment. Det er der ingen tvivl om. Lige nu spiller vi jo også med, altså hvis vi kigger på de spillere og det hold, der spillede meget i mesterskabssæsonen, så har vi vel reelt set to spillere tilbage, og det er Hedlund og Radosevic. Der er flere spillere tilbage, men det var ikke nødvendigvis faste stamspillere i mesterskabssæsonen, så der har været en stor udskiftning. Omvendt har vi jo mange af de spillere til rådighed i den nye sæson, som vi også havde i sidste sæson, og det skal jo også være noget af det, der er vores styrke, at vi allerede har arbejdet et år med langt hovedparten af vores spillere. Ja. Har du lagt dig fast på, hvem der skal være anfører i fraværet af de to, vi talte om lige før? Nej, ikke endeligt, men i udgangspunktet er der jo to medlemmer af spillerrådet tilbage i vores, blandt vores til rådighed værende spillere, og det er Radosevic og det er Mads Hermansen, og det bliver vel det bliver en af de to. Det har jeg egentlig ikke lagt mig fast på. Men bliver det sådan, at den, der ligesom bærer anførerbindet på søndag, kommer til at gøre det? Eller ja, det tror jeg vil være det mest naturlige. Vi ligger ikke og skifter anfører i hver kamp, men så kan der selvfølgelig komme skader, og der kan komme karantæner, der gør, at lige pludselig ser det anderledes ud. Men ja, det vil være mit udgangspunkt. Og så fik vi lige hurtigt berørt Andreas Bros, som jo ikke var til træning i dag, fordi han afsøger mulighed for et skifte. Vi har allerede fået erstatningen ind. Kan du sætte lidt ord på Sebastian Sebulo? Jeg har lige fået en udtaleservice. Sebulonsen. Det var rigtigt til sidst, tror jeg, var det ikke det? Ja. Sådan cirka. Ja, selvfølgelig kan jeg det. Jamen Sebastian er jo en... Jeg ved ikke rigtigt, om det, der er et eller andet i den her klub, der gør, at vi åbenbart skal spille med omskolede backs. Men han er jo en spiller, som tidligere spillede længere fremme på banen. Han har egentlig i Viking spillet forskellige positioner. Både back, wingback, men også kant og nogle gange inde centralt på banen. Så han er jo en spiller, der er vant til at være i nærheden af modstanderens felt, og vant til også at score mål og lave assist. Så er han en meget, synes jeg, dynamisk spiller. Han er relativt hurtig og har mange højintensive løb, kan løbe frem og tilbage, vil gerne frem og angribe. Jeg synes, han har en god fod, han har en god indlægsfod også. Godt blik for, hvordan han skal, når vi laver indlæg, om det skal være cutback eller det skal være det lange indlæg til bagerste område, synes jeg egentlig, at han gør rigtig fint. Så har han generelt en fin fysik, der gør, at han også er relativt stærk, synes jeg, i duelspillet, også rent defensivt. Og så er det klart, at så er der nogle ting, vi kommer til at skulle lægge på ham i forhold til defensiv positionering og forståelse for det. Men jeg synes stadigvæk, at det er på et okay niveau, men der tror jeg, vi kan lægge noget på. Men hvis Brugs han ikke skal spille på søndag, så er det jo Sebastian eller Friedrich, så er han... Nu har du set ham i en træning her. Det er jo lidt kort aftræk, men er han klar til at gå ind på holdet allerede? Altså fysiologisk er han jo klar i den forstand, at han kommer jo fra midten af en sæson nærmest op i Norge. Han har lige spillet 90 minutter i søndag, så der er ikke noget... Han er fit for fight til at kunne spille også 90 minutter herude på søndag. Det er klart, at den overvejelse, jeg skal gøre mig, det er, at jeg skal sørge for, at de nye spillere, der kommer ind, at vi giver dem bedste forudsætninger for også at se fornuftige ud, når de spiller. Og det skal jeg lige vende næste gang, om jeg synes, det er lige en postgang for tidligt, fordi han stort set kun har haft én træning med truppen, og ikke så meget inde i de taktiske ting. Men han skal have debut meget snart i hvert fald, fordi der kommer en hel del kampe, og det er jo ligesom vi har sammen med Friedrich. På den helt korte bane kunne der også godt være andre muligheder, der kunne dække højre bakken, hvis det er det, jeg synes, at det skal være. Men jeg har faktisk ikke, som vi sidder her i de her to stole i foyeren i Brøndby, har jeg faktisk ikke besluttet mig endnu for, om han skal spille. Men det beslutter jeg mig selvfølgelig for inden for en 24 timers tid. Han kender jo halvdelen af holdet, og har spillet sammen med halvdelen af holdet i Norge. Ja, han kommer jo fra Viking, der har vi jo fået et par stykker. Ja, og det er sådan set udmærket, fordi det gør jo nogle gange, at opstarten bliver en lille smule nemmere, og han har sådan lidt nemmere ved at... Ja, altså det tror jeg ikke er nogen ulempe overhovedet, at han lige har et par stykker der, som han kender. Så det kan sagtens være, at han spiller søndag, men jeg skal lige vente en ekstra gang og vurdere, om jeg synes, at det skal være nu, eller vi lige skal vente lidt. Så er der en spiller, som har spillet rigtig meget i opstarten, ligner en, som nu skulle ind og
ja, virkelig erobrer en plads i Mathias Greve, og så ryger han under opvarmningen i Rostock? Nej, det var faktisk dagen før, hvor han er inde i en duel, hvor han bliver trykket lidt. Det ved jeg ikke, det er sikkert ikke nogen hemmelighed. Det kan godt være, jeg ikke må sige, nu siger jeg det sgu alligevel. Altså, det er simpelthen trykket ribben. Det er ikke nogen slem skade eller noget, men det er bare... Det er bare sådan noget, de skal slippe på et tidspunkt, og indtil det slipper, og den muskulatur, der sidder omkring ribbenene, er selvfølgelig blevet trykket, og det vil sige, at hver gang pulsen går op, så får han store smerter, og har svært ved at trække vejret på grund af de smerter. Og det sidder stadigvæk i ham. Det gør det. Altså i princippet er der en mulighed for, hver eneste dag, at det slipper, og så er der sådan set ingen problemer, så kan han bare spille og træne. Men du har ret, han var ikke på træningsbanen i dag, men vi tager en dag af gangen og ser, hvordan det går. Ja, så det er lidt en kamp mod tiden for ham? Ja, det vil det være. Det vil det være, men om han er en del af truppen, det må vi se. Det må vi træffe en beslutning om i morgen. Ja. Er der ellers andre, det ser ud til at være fuld hold ud over? Ja, ellers har vi ikke nogen problemer. Altså, vi har jo Carl Bjørk, ikke, som jo også er ude, men ellers er der ikke... Er de fit for fight resten af spillerne? Så hvad er det for nogle overvejelser, du gør der blandt andet om midtbanen, når den brik nu er usikker? Fordi så har du faktisk ikke så mange valgmuligheder tilbage, når vi spiller med de der fire midtbanespillere. Nej, det er klart. Det har vi ikke. Og det er jo, jamen, altså for mig det drejer sig om, at den konstellation inde på midten bliver fornuftig, så vi både kan forsvare og indgribe. Men det er klart, at jeg skal også sørge for, at jeg bringer de bedste spillere ind på banen. I en anden forstand, og der er forskellige konstellationer derinde. Jeg vil ikke sidde her og løfte sløret for præcis, hvordan vi vælger at gøre det, men der er forskellige konstellationer, og der er jo også angribertyper, som kan spille 10'er-positionen. Altså, det kan både Marco Divkovic og Simon Hedlund, og vi har en ung Oscar Svartov, som også har gjort det rigtig fint her i opstarten og i træningskampene. Så de byder sig jo også til. Så der er forskellige konstellationer, og der er forskellige muligheder, og det tykker jeg lidt på endnu. Men er det et af de steder, hvor du som træner tænker, at jeg kunne godt bruge en midtbanespiller mere, eller er der nogle steder på holdet, hvor du tænker, at det kunne være, der kunne være noget at komme efter? Ja, altså ja. Det tænker jeg da bestemt. Altså, det er klart, en offensiv midtbanespiller, der er mere 10'er end 6'er i hvert fald, og formentlig også mere 10'er end 8'er, synes jeg måske er noget, som vi eller det er noget, det kigger vi jo på, om det kan lade sig gøre. Og en angriber også, altså ingen tvivl om det. Det er jo... Der kan vi godt bruge noget ekstra. Det har jeg heller ikke lagt skjul på, og det mener jeg heller ikke, vi har gjort som klub, og lagt skjul på, at det er det, vi kigger. Men tingene skal jo passe sammen, og vi skal finde det rigtige. Vi skal jo ikke bare tage noget ind for at signalere over for alle, nu har vi gjort en masse. Vi skal tænke os om og føle, at det er det rigtige, vi tager ind. Ja. Så det er jo svært for sådan en Superliga-sæson her, men kan I bruge ligesom den gode afslutning, I fik på sæsonen, har I kunne bruge det som afsæt til den her preseason, selvom det jo var et svært forår? Ja, men det er altid rart at slutte godt af på en sæson, og det gjorde vi. Og det var jo en anden fornemmelse, vi gik ind til sommerferien og preseason med, fordi vi havde fået de der 8 point i de sidste 4 kampe, tror jeg det var. Så det er klart, at hvis vi bare havde fortsat med at tabe, så havde det været hårdere og mere besværligt, tror jeg. Så jeg synes, at den afslutning, vi lavede på sidste sæson, som var fin, altså den har da givet os et boost til at sige, jamen, vi kan også godt spille med de bedste, med de spillere, vi har nu. Selvom vi har sagt farvel til mange, det kan vi stadig godt. Hvor tæt er nogle af de unge spillere på sådan at kunne gøre sig gældende? Fordi nu taler vi lige om midtbanespilleren. Der er ikke så mange, altså, så hvis man kigger i næste geled, så er det Marinus, det er Bertram, det er Oscar. Altså, det er jo meget unge spillere. Hvor tæt er de på? Sådan at kunne, fordi der kommer allerede mange kampe jo nu fra søndag, torsdag. Ikke? Jamen, de er tæt på. Altså, de gør det godt, når vi træner. Jeg synes, de har spillet nogle gode træningskampe. Og så er det klart, med lidt skader ude, hist og pist, og nogle spillere, vi har sagt farvel til, hist og pist, så er de tæt på. Altså rigtig, rigtig mange af dem vil være på bænken på søndag. Det kan også være en enkelt eller to af dem starter ind. Så de er tæt på. Og med det kampprogram, vi har de næste 2 uger, hvor vi skal spille 4 kampe på 2 uger, altså der kan jeg ikke forestille mig andet, at flere af dem vil få spilletid. Men altså igen, de har også gjort det godt. Og selvfølgelig er det et spring for dem, og vi kan ikke forvente, at de bare leverer den ene toppræstation efter den anden. Der er altså kæmpe forskel, og det ser vi også ude på træningsbanen. Det går altså stærkere, det her, og man skal tænke og agere og handle hurtigt, og
Men de har gjort det godt, og de viser bestemt et stort potentiale. Men altså, det skal jo ikke, undskyld mig udtrykke, være dem, der skal redde røven på os. Altså, det vil jo være helt urimeligt at forvente det, men de kan sagtens gå ind og bidrage. Hvor, jeg ved jo, en sæson er lang, men hvor vigtige bliver de her alligevel de næste fire uger for holdet i forhold til, så sidste år fik en dårlig start på sæsonen. Det haltede vi ligesom efter, og der er de her to kampe mod pokeren, hvor vi fandme skal helst videre, ikke? Så er det ikke sådan lidt som træner står med en, ja, lidt spændende opstart her? Jeg har prøvet det der at være. Jeg vil sige, at vi stod nede i Salzburg og spillede Champions League playoff med seks coronakarantæner og ikke så meget, der var kommet ind, og meget, der var gået ud. Det tror jeg næsten var værre. Jeg synes dog, vi er mere helt støbt nu, end vi var på det tidspunkt. Men det er selvfølgelig vigtigt, at vi får en god start, og det vil vi sætte alt ind på, at vi får gjort. Og derfor er det selvfølgelig også i en eller anden udstrækning rart, at vi kan sige, at dem, vi ligesom sluttede sæsonen af med sidste år eller sidste sæson, at dem har vi sådan i stor udstrækning, nogenlunde i hvert fald, stadig til rådighed. Ja, så lige her til sidst, jeg kan huske, du nævnte, eller vi talte om den der kamp mod Silkeborg, så den første halve time, 35 minutter, vi spillede der, at det var noget af det, hvor både du og jeg tænkte, okay, det er jo det der, ikke, vi gerne vil se. Altså, hvad skal vi forvente at se fra det her Brøndby-hold, hvis du sådan må få lov at, jeg ved godt, der kan ske alt muligt ude på banen, og Nikolaj Poulsen spiller, og nej, vi forstår ret, men hvis... Nej, men altså, forhåbentlig skal vi forvente at se et Brøndby-hold, der kommer ud over stepperne, der gerne vil angribe. Altså, det er jo ikke, vi kommer jo ikke til bare at stille os tilbage på vores egen halvdel og så forsvare. Altså, det gør vi under ingen omstændighed. Vi vil gerne ud over stepperne, og vi vil gerne angribe, og vi vil også gerne gå højt op i trykket, når muligheden er der. Men omvendt, altså, så skal vi heller ikke være kvarte idioter og tro, at vi kan gøre hvad som helst, uden at modstanderen straffer os. Vi er også nødt til at kigge på, hvad vi kan selv og hvad vi har til rådighed. Men udgangspunktet er, at vi skal spille frem af banen, og vi skal ture angribe, og vi skal ture stress modstanderen højt og stå højt med spillerne. Ture tage mange en-mod-en-dueller, både offensivt og defensivt. Så det vil være udgangspunktet, og det er sådan set altid udgangspunktet, når vi spiller, men igen, ja, altså, vi var ikke blevet Danmarksmester for en sæson siden, hvis ikke vi havde tænkt os lidt om ind imellem, og det skal vi stadigvæk gøre, fordi ellers så kan det backfire på os. Fedt. Niels, vi ses på søndag. Det gør vi. Til en sejr. Det gør vi.